Velkommen til lodtrækningen til Jydercup 2025, der afvikles i Juelsminde. Og de to holdkaptajner, det er brødrene Hansen, det er Brian og det er Michael Hansen, som skal repræsentere. Og det er så et godt spørgsmål, hvilke farver holdene får. Nu rækker jeg hænderne ud til Michael, og så spørger jeg, hvilken hånd vil du have? Michael har taget en rød team. Det betyder, at det røde hold, det er Michael, og Team Brian spiller i blå farve. Og udover det, så skal vi have fundet deres i alt 10 holdkammerater fordelt på de to hold. Og vi skal starte med at bruge den her 10 igen og lave en lodtrækning, hvor Brian får lov til at vælge. Hvis du tager 10, så er det dig, der trækker først. Det var det desværre ikke. Det er Michael, der trækker først. Og da det er Michael, der skal trække først, så starter vi i det seedingslag, som hedder B. For Michael skal trække en gang mere end Brian i dette seedingslag. Og urinprøverne, de er her. Brian er jo altså valgt. Så Michael, værsgo. Så du går op. John? Det skulle godt, jeg har værktøjet i orden. Ja. Kurt Thorsen. Kurt Stabil. Det var sgu godt. Kim Thorsen. Holger Dalgaard. Øjvind Olsen. Og vi iler videre til seedingslag A, hvor Michael jo også befinder sig. Og så er det fra handicap index 16,4 til 19,6, så vidt jeg husker. Brian skal trække 2 gange i den her, så vi starter med Brian. Carsten Krydt. Så ved vi, hvem der vinder. Tillykke, Carsten. Tak. Torben Lambertsen. Frank Jørgensen. Og rosinen i pølseenden, de to spillere med højeste handicap. Det kan være 2 vægtige jokere. De kan have mange slag, og derfor så skal de placeres på hver sit hold. Der var den. Og det må være Michael, der trækker først. Flemming Arntoft. Sømanden. Sidste her. Lars Otto Lasgaard. Scenen er sat. Så er der i gang med forberedelserne. Vi ses. Hvor fanden er du derinde?